December sidste år, det var sidst, du spillede en Superliga-kamp. Nu har du været med igen i dag. Hvor dejligt er det for dig at komme tilbage og mærke noget af det der, som man går og arbejder hårdt for hver dag? Jamen, det er rigtig dejligt. Nu har jeg arbejdet hårdt i rigtig lang tid for det her. Det går rigtig godt, og det er super dejligt at være tilbage igen. Du har været klar over, at der var mulighed for, at du kom ind i spil i dag. Hvordan har du sådan gået og tænkt på det i dag? Altså, det er jo, jeg ved, hvor hårdt du har arbejdet frem mod det her. Hvordan har det været for dig? Jo, men jeg har den sidste uges tid har været fuld med i træningen og arbejdet op mod at kunne komme ind og spille lidt. Det er gået godt hele ugen. Trænet fuldt og hårdt, så jeg er glad for, at der ingen små reaktioner har været på det. Og nu kan jeg se frem mod at bygge mere og mere på, så jeg kan spille noget længere tid. Du kom ind i en fase af kampen, som jeg kunne forestille mig ikke er sådan allerfedeste. Vi er en mand nede, og du skal løbe og jagte en masse bolde. Hvordan oplevede du egentlig selv det indhop, som du fik? Og selvfølgelig er det lidt svære betingelser at komme ind på. Vi ligger og presser rigtig meget. OB har selvfølgelig lettere ved at spille ud, om også 10 mand. Men jeg prøver at ligge og lure på nogle omstillinger og så videre for at kunne prøve at skabe et eller andet. Selvfølgelig ville det have været sjovere at komme ind i en 11 mod 11 og et bedre resultat og give en gas der, men nu er det som det er. Jeg er bare glad for at komme tilbage. Allerede på mandag, der venter der en stor kamp ind i parken. Hvordan ser du frem imod det? Altså, der har du jo også en fin chance for at komme i spil igen. Og det vil jeg selvfølgelig spændende og svær kamp. FCK er gode i øjeblikket. Men vi går selvfølgelig ind med troen på, at vi kan gå ind og irritere dem og skabe noget derinde. Forhåbentlig godt vejr og mange mennesker. Så det vil være en god kulisse at komme ind og gøre noget ondt mod dem.